Hvis ikke det er dansk postnummer, så må det være udenlandsk. Tutorerne for Science and Technology glæder sig til studiestart. En af dem er Eva Iversen fra kemi og molekylær biologi. Vi er ved at pakke brev til de nye studerende. Pakke alt det informateriale, de skal have. Så de rigtig kan glæde sig til at komme i gang. Vi glæder os i hvert fald til at se dem. I omegnen af 1700 breve skal sendes. Til studerende på kemi er det blandt andet med velkomstbrev, kort over universitetet og Rushåndbog. Det står lidt sjove informationer her i, så de også kan forhåbentlig læse det og få et lille smil på læben. Selvom det er naturligt, har de kommende studerende intet at være nervøse over. Jeg glæder mig til at møde de nye studerende, og til at hjælpe dem rigtig godt i gang. Og til at vise dem, at det hele ikke er så skræmmende, og at vi nok skal hjælpe dem og introducere dem til tingene. Vi tager bare en ting i gang. Nu nærmer rosugen sig, og med blandingen af faglig og social kemi, er det svært at sige, hvad der er det allerfedeste. Det allerfedeste? Det er svært at sige. Jeg glæder mig til hele ugen. Jeg kan ikke pege noget ud. Jeg synes, der vil være det fedeste. De skal bare glæde sig til at begynde, og til at møde deres holdkammerater, og til at begynde her på universitetet.